3ned.dk er en mindre virksomhed, der har specialiseret sig i at løse skovbrugsrelaterede opgaver i by og bynære omgivelser. Vores medarbejdere er faguddannede skovarbejdere med kurser i klatre- og nedfyringsteknikker og er certificeret i træbeskæring og pleje. Her løser vi en større opgave for en privat kunde, hvor vi fjerner 9 store bøgetræer. Tilkørselsforholdene på stedet er vanskelige, da vejen er smal og den ender blindt. Vi har derfor valgt at fjerne træernes kroner ved at klatre op i træerne og skære grenene af og sænke dem ned med specielt nedfyringsudstyr. Grene op til 25 cm i diameter hugges til flis for at effektivisere oprydningsarbejdet. Mindre stammer opskæres i brændelægter. De store stammer løftes ud med en kran for at skåne arealerne omkring træerne. Alt træet lægges klart langs vejen, så det hurtigt kan læsses på en lastbil for at minimere generne for vejens øvrige brugere og beboere. Vi slutter opgaven med en grundig oprydning, så arealet fremstår pænt og ryddeligt.